Mit første køb i Hjem og Fix, det var i... 88. Ja, det er rigtigt, ja. 88. Det var en ny lampe ud til badeværelset. Det så vi op senere. Her er den. Den skal bare lige have et par skruer. Få det nu fikset. Helårsgødning 20 kilo, 148. Plantesæk 40 liter, 8,75. Hjem og Fix lavprisbyggemarked. 25 år, mindre service, lavere priser.